For helvede, Kenny dømmer ikke noget. Vi har kamera på han her. Johan er kommet med op i Dalbys kamp her. Vi fører 10-1, tror jeg der. Skal jeg gøre sådan her? Eller sådan her? Det bedre sådan der. Er det bedre sådan her? Ja. Ej, jeg prøver bare den her. Næste gang. Kommer Dalby Downtown ind. Downtown Dalbytown, det var ikke det, jeg sagde. Jo, du sagde downtown. Johan, kom så! Løb dig fri, Johan! Løb! Løb nu! Ej, det er jo... John var helt fri, mand. Ej, jeg troede godt, han hørte Helvede crash. Op til Johan, ven! Johan, op og stille dig fisk! Johan, træk modsat! Kom til den, tilbage på mål! Kom nu, han. Du Nu håber jeg, at han scorer, man. Kæft, hvor det vildt. Fuck, jeg håber, at John scorer. den er sjovt. Spil nu, John. Han angriber, han Den skal have John, kom nu. Johan, stil dig ved stolpen. Alle dem, der har været i længst tid inden nu, der kom ind fra halvlejen start, kom. Kom nu. Kom nu, hurtigt. Sevilla ud! Sevilla. Er der pausen? Jeg skal optage, når John scorer. Jeg skal ikke til Johan. Johan, du skal lave saksen. Nej, hvor er det fedt, hvis jeg har skåret på saksen. Fuck, deres opgave er bare nu ikke at få John til at score. Det kunne være ydmygelse. De står også 2 om ham. De står 2 spillere om ham. Løb, Johan! John, skub til dem for helvede. Kenny dømmer ingenting. Gid lør! Kenny vil Men det ingenting var han står dømme. faktisk, de filmer med dig. Det skal ikke være. Det skal han altså ikke tjekke. Du skal ikke gøre det der. Godt lavet, Johan. Jeg sparker dig i løgn. Han slipper dig, Jens. Ikke rigtig der. Hvor det kamera væk fra mit ansigt. Jamen, det er vi ikke Det spændende. er wrestling, det her, ikke? Men ikke maler noget med jer. Nede, Tobias. Der er ikke noget. Han er stadig mummerstrøg på det hele. Det der, det er internationalt, hvad mener nu der? Kom, Johan på bolden. Snart. Ser du Johan? Ja! Ui! Lyt. Han når den! Ej, jeg fik det ikke frelst ud af vejen. Fuck, det er sjovt. Det kunne være fedt, hvis der kommer ud bare nu. Som helt ind på ham. Den kan ikke synes. Det er Dalbys målmand. Ikke det der, vel, men... Nej, ikke det der. Det er en Rønne-spiller gå ud fra. Nej, det er... Det kan være rundet, for vi tabte til runden. Se ham, Mikkel, se ham. Nede ved jorden, Mikkel. Hallo, Johan skal bare stille sig ved stolpen, for vent til der kommer en indlæg, og så lige her den ind. Kom nu, Johan. Du kan sagtens gå på hovedet, det der. Ej, han laver sakse. Sakse, John! Sakse, John. Ja, det er det. Det tror jeg ikke er noget. Enormt med mig. Vi kører kort. Kom nu, helt fri den. Se nu, Johan. Se Johan, for satan. Hvor er det fedt! Kenny søn og lære. Kenny søn og lære. Ja!